Hej alle sammen. Så i dag, der har jeg simpelthen valgt, at jeg gerne vil lave videoer igen. Jeg begyndte at lave videoer i sommer, men stoppede rimelig hurtigt. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men nu er jeg gået og leget lidt med idéen omkring at lave videoer igen. Og så tænker jeg, det er min fridag i dag. Jeg har masser af overskud og energi. Så derfor så tænkte jeg, at jeg ville være lidt produktiv og lave en video. Der har været mange forskellige efterspørgsler. Der har været efterspørgsel på roomtour, på ASME, nogle forskellige indlæg, videoer omkring outfits, ting jeg har købt. Men så tænkte jeg, at jeg faktisk gerne vil hive fat i et rimelig vigtigt emne i dag, som jeg er blevet spurgt, om jeg ikke gerne vil lave et indlæg eller video om, hvilket er kærestesorger. Og det er et rimelig dybt indlæg lige at starte med, men jeg tænker, at det er rimelig relevant for alle, fordi alle har nok fået deres hjerte knust. Så ja. Jeg fik en besked på Instagram omkring en pige, der lige var sød op med hendes kæreste, og hun var mega ked af det, og derfor spurgte hun, om jeg ikke gerne ville gøre et eller andet, for ligesom at på en eller anden måde hjælpe hende omkring, at det var okay at være ked af det, og så ja, derfor så blev den første video en video omkring kærestesorger. Ikke fordi jeg selv har det lige nu, men fordi at jeg har da prøvet det før, og det er ikke særlig unormalt. Først og fremmest så har jeg jo haft en kæreste i 2 år. Man skulle tro, at efter 2 års kæresteri, så havde man kærestesorger, men det var altså ikke lige det, jeg havde, fordi at jeg tror, at jeg havde været rimelig bevidst omkring, at jeg ikke var vild med ham personen mere, og derfor så gjorde det mig ikke særlig ked af det. Selvfølgelig gjorde det mig ked af det på en eller anden måde, fordi han var jo min bedste ven, og vi havde været sammen i så lang tid. Men det gjorde mig ikke decideret ulykkelig, og jeg fik heller ikke mit hjerte knust, fordi jeg tror bare, det var det, der skulle ske. Men selvfølgelig har jeg også haft kærestesorger før, det er klart. Jeg er 18 år gammel, og jeg har det med nogle søde fyre i mit liv, som måske bare ikke lige følte det samme, som jeg gjorde. Hvilket jeg synes kan være mega svært nogle gange, fordi det værste, synes jeg, er, at hvis en person ikke kan lide en på den måde, som jeg kan lide den person. Jeg tror bare, det er rigtig vigtigt, når man har kærestesorger, at vide, at man er ikke den eneste i verden, som sidder og er ked af det lige nu, og der er andre ude i verden, som har det på helt samme måde, og vi alle sammen har gået igennem det, og det er en del af vores udvikling. Ligesom at møde nogle personer, som det bare ikke går med, og så komme videre og finde en, det går endnu bedre med. Og jeg tror bare, det er skæbnen. Jeg tror, at hvis man ikke er sammen med en person mere, så tror jeg, det er skæbnen, og så tror jeg også på, at du møder en, som er endnu bedre end den person, du var sammen med før. Men ja, selvfølgelig kan det være mega svært nogle gange, og man føler, at hele ens liv bare var omkring ham eller hende, og lige pludselig så vælter ens verden bare, fordi at det bare ikke går med den person. Men ja, jeg har jo selv prøvet det. Det er ikke så unormalt at være ked af det. Jeg har det har jeg i hvert fald lært, at jo hurtigere du kommer videre, jo nemmere er det. Altså, da jeg var lille, da jeg var de der 14-15 år gammel, så hver eneste gang, jeg havde kærestesorger, eller ikke kærestesorger, fordi jeg havde ikke en kæreste der, men hver eneste gang, jeg blev knust af en eller anden dreng, så satte jeg mig ned, lyttede til mega sørgelig musik, noget Celine Dion, og jeg ved ikke hvad, og jeg sad bare der og forestillede, at jeg var med i en film, og bare sad der og græd, og selvfølgelig spiste is, og det gør det også nogle gange i dag, men slet ikke på samme måde. Altså, jeg dyrkede det på en eller anden måde dengang. Også fordi, at dengang, der var man mega naiv og ikke særlig meget erfaring, og der endelig kom en dreng, man blev vild med, som ikke ville det ind, så vidste man jo slet ikke, hvordan man skulle håndtere det, fordi man har aldrig prøvet det før. Men nu er det selvfølgelig noget andet. Det jeg gør for at komme videre, hvis jeg er ked af det, og har kærestesorger eller noget i den stil, det er, at det er meget, meget vigtigt, at du har nogle veninder, som ligesom kan tage af dig på en eller anden måde. Med mit forhold med Johan i de 2 år, der isolerede mig fuldstændig fra veninder. Det er man normalt ved ens første forhold, hvilket også er i orden. Man skal bare lige tænke på, når den person ikke er der mere, så skal man tænke på, hvem skal man så snakke med eller blive trøstet af. Og derfor er det vigtigt at holde fast i ens veninder, fordi de er der altid i sidste ende. For at komme videre, synes jeg også, det er vigtigt at gøre noget, man godt kan lide. Hvis man kan lide at gå ture. Dårligt eksempel. Men et eller andet, du godt kan lide, så gør det. Hvis du kan lide at ride,
på en hest. Så gå ud og rid på en hest, og hvis du kan lide at læse, så gør det. Gør noget, du godt kan lide. Gør noget, der er godt for dig. Tag et dejligt langt varmt bad. Tag ansigtsmaske på. Vær sammen med dine veninder. Tag til fester. Og når du tager til fester, så møder du selvfølgelig nogle andre drenge, som også ser lige så godt ud, hvis ikke bedre. Og det kan godt være, at du ikke har lyst til drenge der, men det er jo altid dejligt at have noget at kigge på. Det er jo ikke farligt. Jeg tror også, når man har kærestesorger og isolerer sig fuldkommen, finder man ligesom ikke ud af, hvad er der egentlig ude for det her. Så hvis du hele tiden bliver ved med at sidde hjemme og ikke har lyst til at gå ud, jamen så finder du ikke nogen andre, og så kommer du ikke hurtigere videre. Fordi hvis du går ud, så hjælper det dig også til at se, hey, der er et hav fyldt af søde drenge, som gerne vil dig. Så ja, bare gør det, du godt kan lide. Lad være med at dyrke det. Lad være med at trøstespise, fordi så lige pludselig kigger du ind i spejlet, og så tænker du og kigger på din krop og tænker, hold da op, måske skulle jeg bare have ladet være med at spise den Ben & Jerry's is, men det er lidt for sent der. Op ad træen, det er mega godt. Da jeg havde det rigtig svært i en periode, ikke på grund af kærestesorger, men bare på grund af noget andet, så gik jeg op og trænede, hvilket hjalp mig helt vildt meget, fordi jeg kunne se, at der skete noget med min krop. Jeg fik mere selvtillid, og så tænkte jeg sådan der, ja, godt Amanda. Så lad være med at dyrke det for meget. Prøv at komme hurtigt videre. Jeg har blevet rigtig god til at komme hurtigt videre, men det er også fordi, jeg ved, hvad der er bedst for mig selv. Jeg ved ligesom, hvad jeg skal gøre for at komme hurtigere videre. Men ja, altså, du er ung. Eller det kan være, at der er en 50-årig, der ser den her og sidder og græder derhjemme, men det vil være lidt mærkeligt, tror jeg, fordi det er ikke lige min målgruppe. Men normalt dem, der ser på min video og min Instagram og blog, de er nok i samme alder som mig, måske nogle år yngre, måske nogle år ældre. Men i hvert fald, du har et helt liv foran dig, og den dreng eller den pige, der gjorde dig ked af det, er ikke det værd. Hvis personen har gjort dig ked af det, og fået dig til at græde og knuse dit hjerte, hvorfor så begynde at bruge mere tid på personen, ved at begynde at græde over personen? Det er okay at græde, det skal man, men når du ikke kan græde mere, når du har siddet og grædt i 2 dage, så prøv lige at sige til dig selv, nu tager du dig sammen. Så ja, jeg føler mig virkelig meget som en psykolog lige nu, når jeg sidder og snakker om det her. Men jeg tror helt klart, det er et emne, som bare fylder rigtig meget i alle piger og drenges hoveder nogle gange. Og jeg tror også, det er godt at vide, at vi alle sammen står i det nogle gange, og det er ikke unormalt. Så et godt råd, lad være med at græde, kom ud, have det sjovt, gør ting du elsker. Hvis du godt kan lide at shoppe, så køb et par sko, fordi så er du fortjent dem. Det er okay, det er fint. Så ja, det var min lille, jeg ved faktisk ikke, hvor mange minutter den her har taget, 6, 10, 20 minutter. Det var i hvert fald min video omkring kærestesorger, og så tænker jeg, at I kan skrive ned under omkring, hvad I eventuelt ønsker i næste video. Jeg har selv nogle idéer, fordi jeg har fået rimelig mange efterspørgsel omkring nogle forskellige ting. Men i hvert fald, gå herned, og så skriv, hvad du gerne vil have, jeg skal gøre i næste video. Og så tager vi den derfra. Hej!